Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Biskor. Her er fat i en god klassisk model, lavet i sort skind og lavet helt enkelt i looket. Den har noget flet hernede foran og rummer egentlig et godt stykke op af foden her, så den har altså et rigtig godt hold på barnets fod. Så har den T-remmen op rundt om anklen, hvor der sidder en rigtig hælkap, så den støtter altså barnets fod rigtig godt. Alt indvendigt lækker blødt skind, der er blød bund her indvendigt, og så er der gummisåler nedunder, så den er blød fleksibel at gå i. Det er en god idé lige at imprænere den inden brug, og så ellers puste den enten med sort skosværte eller læderbalsam for at blive ved med at have en flot sandal og en velplejet sandal. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.